på det, jeg kommer. Der er kommet til skade. Nej, Nej. ikke endnu. Det er voldsomt. Vi leger bare. Lige før vi siger, vi... Kom så. Men I skal ikke holde frem og tilbage over hegnet her. Ja, vi kommer ind og spiller minigolf. Er det det? Ja. Så går I den vej ned hen, og så over broen. Fordi I skal ikke kravle over hegnet, for det kan det ikke holde til. Okay. Der er en bro lige... Vi kravlede op i træet jo, og så over, så vi rammer ikke hegnet. Ja, nej, og så kommer du ned i jorden, og så skal vi høre på dit flyveri, fordi du har fået våde sokker. Ja, vi kommer og spiller minigolf, og mere kører 8 is og sådan noget. Gør vi det? Ja. Jamen derfor skal I jo ikke ødelægge hegnet. Vi lægger i gang, det lover vi. Vi lover, at vi ikke ødelægger hegnet. Jamen, hvor stor er jo lejligheden for at gå 50 meter hen og gå over broen? Ingen overhovedet, det gør vi godt. Jo, nu. Nå, men så kan vi bare gå på den her side, så er der endnu mere underholdning. Ja, men det skal vi nok gøre. Ja, vi går over på den. Der var underholdningen. Og vi skal jo stadig have minigolf, det har vi jo lovet.